Velkommen til første del i Remote Installation Services serien. I denne del vil vi kigge på, hvilke forudsætninger der er for at installere Remote Installation Services i vores netværk. Der er nogle helt bestemte forudsætninger, der skal være i orden, før vi kan installere Remote Installation Services. Herefter vil vi gå ind på en Windows 2003 server og forberede denne til installationen af Remote Installation Services. Efterfølgende vil jeg så vise, hvordan vi installerer Remote Installation Services på vores Windows 2003 server. Men lad os prøve at starte lidt med forudsætningerne. Før man kan installere Remote Installation Services, skal man have et fungerende Active Directory domæne. Og det vil sige, at man kan enten have et Windows 2000 baseret Active Directory domæne eller et Windows 2003 server Active Directory domæne. Det vil ikke fungere i et Windows NT domæne med Remote Installation Services til Windows 2003. Men man kan fint have et Windows 2000 Active Directory domæne. Derudover skal man naturligvis have DNS kørende, men det har man jo qua domænet. Og desuden skal man have en man skal have DHCP-tjenesten kørende på en server. Og det kan fx være domænecontrolleren, at man har DHCP-tjenesten kørende på. Men DHCP er en nødvendighed. Ydermere skal man have en server til rådighed, hvor man har tænkt sig at installere Remote Installation Services. Man kan nemlig ikke installere Remote Installation Services på en Windows 2003 server eller domain controller. Man kan godt installere det, men man kan ikke få det til at fungere. Jeg har i hvert fald aldrig nogensinde fået det til at fungere med Remote Installation Services på en domain controller. Så man er nødt til at have en ren Windows 2003 server. Og om et øjeblik vil jeg så gå over på denne her nyinstallerede Windows 2003 server og vise, hvordan vi forbereder denne til installationen af Remote Installation Services. Blandt andet skal vi have meldt serveren ind i domænet med videre, men det vender vi tilbage til om et øjeblik. Sidst men ikke mindst viser jeg den helt grundlæggende installation af Remote Installation Services. Men lad os gå i gang med at kigge på, hvordan vi forbereder vores Windows 2003 server til installationen af Remote Installation Services. Jeg sidder nu ved den Windows 2003 server, som jeg har tænkt mig, at Remote Installation Services skal installeres på. Og jeg bemærker, at jeg har ingen andre tjenester kørende på denne server. Den skal udelukkende fungere som Remote Installation Services server. Det første vi skal have gjort er at melde den ind i domænet. Så jeg klikker her på Change og klikker på knappen More og skal så have indtastet det primære DNS suffix for dette domæne, jeg har tænkt mig at melde computeren til. Og det er jo testom i mit tilfælde .dk. Og jeg klikker på OK. Og efterfølgende vælger jeg så medlem af domæne og indtaster endnu en gang testom.dk. Og jeg skal så lige bekræfte med OK og indtaste brugernavnet og adgangskoden på en bruger, der har rettigheder til at melde denne server her ind i domænet. Og jeg klikker på OK og bliver så budt velkommen og får at vide, at jeg skal genstarte serveren her. Så vi klikker på OK hernede og bekræfter nu med klik på Yes, at vi ønsker at genstarte serveren. Mens jeg genstarter serveren her, pauser jeg lige videoen og vender tilbage, når den er genstartet. Så er min server genstartet, og jeg skal atter logge på, og denne gang vælger jeg naturligvis at logge på domænet igen med en administrativ konto og klikker på OK. Og mens vi logger på her, så kan vi jo passende gå over på vores domain controller.
da vi også på domænecontrolleren skal have lavet nogle tilpasninger, inden vi installerer Remote Installation Services. Jeg er nu over på min domænecontroller, og her klikker jeg på Start og Administrative Tools og vælger DHCP. Og jeg har DHCP-tjenesten installeret på min domænecontroller, men man kan også have den installeret på en server for sig selv. Men jeg går ind i DHCP og højreklikker her på DHCP og vælger Manage Authorized Servers. Og her har jeg jo min nuværende autoriserede DHCP-server, og nu vælger jeg så at autorisere endnu en, så jeg klikker på Authorize og skal så have indtastet navnet eller IP-adressen på den pågældende server, jeg har tænkt mig at autorisere. Og det er jo så vores RIS-server, og den hedder Neptune.testdom. Det går godt. .dk. Så jeg klikker på OK. Og IP-adressen fremgår så hernede, og jeg klikker på OK. Og så er Neptune-serveren også autoriseret. Og selvom vi skal have DHCP-tjenesten kørende på vores RIS-server, så skal vores server, hvor vi har tænkt os at installere Remote Installation Services, være autoriseret inde i DHCP. Men det nytter ikke noget at installere DHCP-tjenesten på Remote Installation eller på den server, hvor man har tænkt sig at installere Remote Installation Services. Det vil ikke fungere. Men lad os gå tilbage til vores eller til den server, som vi har tænkt os skal fungere som Remote Installation Services server. Og her skal vi nu ind og kigge lidt på My Computer. Jeg har her en harddisk, det er det lokale disk C, og her har jeg jo Windows 2003 servers operativsystem installeret. Og det man så skal være opmærksom på, det er, at Remote Installation Services kræver en harddisk, hvor der ikke ligger systemfiler. Det vil sige, at jeg kan ikke benytte disk C her til harddisk afbildninger med videre. Så derfor er jeg nødt til at have installeret en ekstra harddisk i denne server her. Man kan naturligvis også blot bruge en enkelt fysisk harddisk og så dele den op i flere partitions. Det er ikke noget problem. Men i mit tilfælde har jeg installeret en ekstra fysisk harddisk, og den skal jeg blot lige have formateret. Så det vil jeg lige gøre. Jeg går ind og vælger Manage My Computer, og så får man adgang til nogle administrative redskaber her. Og jeg skal sådan ned og fat i Disk Management, og skal så lige have oprettet en disk, og efterfølgende have formateret harddisken. Så jeg vælger New Volume. Og den tror jeg kalder for RIS. Så vil jeg lige quick format, så I skal vente så længe. Og trykker på Finish. Og nu er vi så klar til at installere Remote Installation Services på vores server. Og jeg tror også næsten harddisken her er ved at være formateret. Og Remote Installation Services installeres ligesom alle mulige andre tjenester ved hjælp af kontrolpanelet, hvor man går ind og vælger Add Remove Programs. Og så vælger jeg så Add Remove Windows Components, og så dannes der så en liste over de tjenester, der allerede er, tjenester og programmer, der allerede er installeret, og de der ikke er installeret. Jeg skal lige have pauset videoen, for jeg kan se, at jeg skal lige have sat Windows 2003 server CD-rommen i drevet, da der skal kopieres nogle filer over fra denne CD. Så fik jeg CD'en i,
Og jeg går nu ned og vælger Remote Installation Services, klikker på næste, og så bliver Remote Installation Services installeret. Efterfølgende skal vi så have genstartet vores server, og så er Remote Installation Services installeret. Det var vist den forkerte CD, jeg fik i. Sætter lige den anden i her. Sådan. Så er vi vist ved at være kørende. Men altså det her det er den helt grundlæggende installation af Remote Installation Services. I næste del af denne video vil jeg så vise, hvordan man arbejder og laver den grundlæggende konfiguration af Remote Installation Services. Men alt i alt så er det de trin, der skal til for at installere Remote Installation Services. Det man altså skal være opmærksom på, det er at man har et fungerende Active Directory domæne, enten baseret på Windows 2000 eller baseret på Windows 2003. Derudover skal man have DHCP-tjenesten kørende på ens domain controller eller på en anden server i netværket, og man skal ind og autorisere den server, hvor man har tænkt sig at installere Remote Installation Services inde i DHCP. Og sidst men ikke mindst skal man være opmærksom på, at man skal have en harddisk til rådighed på Remote Installation Services serveren, hvor der ikke ligger systemfiler. Det vil sige, at man kan ikke benytte C-drevet, da det jo som oftest er her, man har selve Windows 2003 server operativsystemet installeret. Men nu vil jeg klikke på Finish her, og så vil jeg få besked om, at jeg skal genstarte serveren. Og det vil jeg så gøre, og så vil jeg hermed også sige tak for nu. Vi ses i anden del af Remote Installation Services serien.